Trinaest. Tretten. Zanimanya. Aktiviteter. Što radi Marta? Hvad laver Marta? Marta radi u uredu. Hun arbejder på kontor. Ona radi na računalu. Hun arbejder ved computeren. Gdje je Marta? Hvor er Marta? U kinu. I biografen. Ona gleda film. Hun ser en film. Što radi Peter? Hvad laver Peter? On studira na sveučilištu. Han læser på universitetet. On studira jezike. Han læser sprog. Gdje je Peter? Hvor er Peter? U kafiću. På café. On pije kavu. Han drikker kaffe. Kuda rado idu? Hvor kan de lide at gå hen? Na koncert. Til koncert. Oni rado slušaju glazbu. De kan godt lide at høre musik. Kuda oni ne idu rado? Hvor kan de ikke lide at gå hen? U disco. På diskotek. Oni ne plešu rado. De kan ikke lide at danse.